Hvad har du? Ja, vi må tage den live. Vi gør det bare live. Det er ikke noget problem. Vi tager den live. Ja, vi tager den live. Vi gør det også live. Vi gør det live. Kom så. Klar, parat, skarp. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm. Hvor er den? Du har fået det på pigerne. Vores grænser er pivåbne. Vi danskere er et åbent folk, og det er ikke kun de mange flygtninge på flugt for krigens rædsler, der i disse dage nyder godt af vores åbenhed. Nu viser en undersøgelse foretaget af YouGov nemlig også, at hele 15% af danskerne er så åbne, at de ligefrem skider for åbent dør. Og ifølge seksolog Jakob Olbrik er det et frisind, der på sigt kommer til at få konsekvenser. Jeg ved ikke, om vores land tager skade af at åbne vores grænser for de mange flygtninge, fordi jeg bare er seksolog. Men jeg ved, at parforholdet kan tage skade af, at man bare åbner for sin toiletdør. Så måske kan man godt drage en parallel, udtaler seksologen til den korte radioavis og slår først over for Metro Express, at folk selvfølgelig har forskellige grænser, men er der jo en grund til, at andres lort lugter. Det er fordi, at man skal gå væk fra stanken. Det er ikke meningen, at man skal være i nærheden af en andens lort, udtaler Jakob Olrik til Assa. Metro Express. Kom nu. Og han bakkes op af Geert Johnson, der er en... Er du okay, Kirsten? Skal... Sissel? Ja? Hent jeg er det fint. Nej, jeg er det fint. Hent noget til Kirsten. Ja. Der er en kvinde, men som hedder Geert, fordi Geert sagtens kan være et kvindenavn. Virker den her? Synes, jeg sidder og taler, der kommer ikke noget ud. Den virker. Jeg går til den anden. God idé. Godt. Så forfra. Giver der specielle sygeplejerske afføringsproblemer over den med? Det var den korte radioavis. Det er hængende. Skal vi over på den anden side?